Løbet er oprindeligt ting som sådan et alternativt løb for både eliten og motionister. Vi har sådan oplevet gang på gang, at det der med at ro fra A til B og tilbage til A igen, hverken var den største publikuminteresse, og i længden godt kunne blive lidt kedeligt. Det andet mål var at lave et stævne, som også henvendte sig måske ud over, altså specielt til publikum. Publikum synes var sjovt at være med i. Kom så, Thomas! Jeg synes, det er et kanonløb, ikke? Også fordi det er så trættende at komme op 2 kilometer og ikke meget. Komme op og løber, og så skal du ro igen. Så begynder syrene at komme i hele kroppen, ikke? Og så skal du op en gang til, og så det sidste stykke hjem, så kan der næsten ikke mere, vel? Og man roer sig fuldt ud, fordi man har det tidshalløje over sig, ikke? Så det er spændende. For lige at opsummere stillingen, så har vi altså Majbos første hold, der har en solid føring ned til Hvidovre, der ser ud som om de er ved at blive hentet nu. Der er vel en 300 meter. Amager Roer Kajakklub, der har stadigvæk et kort forspring ned til Sundby Kajakklub. Kom Flemming! Kom nu! Kom nu Flemming! Kom nu Max! Kom så Flemming! Vi lægger meget vægt på publikumsdelen af løbet, fordi at vi godt vil brede kajaksporten ud til andet end bare kajakroer. At andre vil synes, at det var spændende også at kigge på, at folk roer. Fordi vi selv synes, det er super fedt at ro. Så kunne det også være fedt, at andre måske ville have en fornøjelse ud af at kigge på det. Kom så, Max! Altså Dragør-stafetten er et rigtig sjovt løb at ro, fordi at man hele tiden er i nærheden af publikum. Man kommer aldrig mere end 1 kilometer væk. Og så er der overbæring inde ved publikum, og der er afslutning inde ved publikum. Så man er hele tiden i nærheden af publikum, og man kan høre speakeren og publikum undervejs hele vejen. Og det gør det sjovt for roerne og for publikum også. Vinder af Dragør-stafetten 2002 blev Majbo i 52-36. Majbo bestående på første turen af René Larsen, anden turen Christian Grav og sidste tur René Olsen. Om 14 dage skal jeg ro VM, men altså, der er ingen tvivl om det her. Det er noget, der gør det sjovt og motiverer en til hverdag og ro sådan et løb her. Vi ser løbet om 2-3 år som et af de største stævner herhjemme. Det er målet.